Som I måske ved, så har jeg en lang liste med draft-idéer skrevet ned, og en af dem, det er en af dem, vi skal lave i dag, det er den ældste draft. Og det gode, gamle, store, fantastiske internet har valgt at hjælpe mig i dagens anledning. For siden jeg har skrevet den idé ned, så er der kommet sådan en app, som I helt sikkert har set, eller sikkert brugt selv, eller set andre bruge, hvor du kan lægge et billede ind af dig selv eller andre, og så sætte filter på bang, så ser du gammel ud. Vil I se, hvordan jeg ser ud som gammel? Så ikke se på det her. Oh yeah, det bliver fedt, mand. Og det bliver faktisk endnu bedre, hvis man lige tilføjer den vigtigste detalje. Bang! Skægget. Og det kommer. Vent og se. Så jeg bliver lun, når jeg bliver gammel. Det glæder mig til. Men det er ikke det, der skal være fokus på i dag. Det skal ikke handle om mig. Det skal handle om de spillere, vi skal draft. Så reglen er simpel. Vi skal bare tage den spiller, der er ældst. Og det gode er Ronaldo og Messi faktisk efterhånden noget ved alderen. Så chancen for dem, den er der. Formationen her, den er lidt ligegyldig. Men en klassisk 4-4-2 har man kørt i lang tid, så jeg føler det muligvis er den ældste formation, hvis man skulle vælge en af dem, der er her. Hvad byder det på med anføreren? Uha! 87, 89, 89, 95 og 88. Så vi skal tage Amrabat. Ikke det bedste valg, men der var ikke så mange gode muligheder alligevel. Nå, Ronaldo eller Zlatan eller hvad vi ellers skal hæve hjem. Der, okay, wow, så er det der begge to. Selvfølgelig så er det deres normalkort. Den burde være ret nem. Og man er født i 81. Det er alligevel sindssygt at tænke på. Han er 38, tror jeg. Jeg er ikke så god til matematik. Så selv Ronaldo han er født i 85, så skal vi stadig tage Zlatan. Kunne det ikke lige have været hans tots, eller SBC, eller et eller andet? Nej, en Ronaldo igen kunne... Ej, typisk. Det er bare de normale kort, du får, men hvis jeg er heldig, så er Rooney ældre. Han er 85. Please, Rooney, vær 84 eller sådan noget. Også 85, det bliver spændende. Nej, for Ronaldo, han har fødselsdag i februar, han ikke? Jo. Så Ronaldo er fyldt år, og Rooney er ikke fyldt år endnu. Det vil sige, at vi skal tage Ronaldo. Ja, okay. Jeg havde håbet på en bedre version af ham, men vi går med det. Venstre kan Coman. Nok ikke den ældste. Jeg tænker, den går til Nani. Er du ellers præsident? 86. Og en enkelt 87 her. Så har vi 95 og 96. Ui! Manuel Fernandes, 86, fødselsdag, ligesom Ronaldo åbenbart, 5. februar, og Nani har i november, så det er faktisk Fernandes. Altså, du ser gammel ud, og du er alligevel kun 88. Undskyld for at fornærme dig, det var ikke min intention, men han er stadigvæk den ældste. Her er der på 89, så har vi 92, 91 og 94, så du er stadig ældst, O'Shea. Sorry, men det er du. Siger Verratti, Sissoko, Bentancur. Jeg tvivler på, at vi får nogen future stars i den her video, så er der noget helt galt. Sissoko 89 alligevel, okay. Ikke meget kemi til at starte med, men vi har rutinen, og det er det vigtigste. Tænker, det er Nacho. 86. Endnu en på 86 her. Og Kolarov er faktisk ældre, han er 85, wow. Jeg tænker, vi kommer til at have mange spillere, der ikke er specielt hurtige. Desværre, kan man sige. For eksempel her, tænker Perrin, han er ældst. Men lad os se, om vi kan blive overrasket. 85, det har ikke nogen, der kan overgå. 99, kom ordentligt lidt. Han kunne være din far. 91, nej, selvfølgelig er det Perrin. Typisk, ellers nogle gode kort. Chiellini, han må da være oppe i alderen. 84, ja, jeg gider ikke engang tjekke de andre. Det skal bare være Chiellini, ellers så ser jeg måske dum ud nu. Højre bakke, bare ikke have Lig Steiner her, det kan jeg ikke magt. Kom så, keeper, de alle de gode, de er gamle. Ja, uanset Donnarumma, der har været sådan 10 år eller sådan noget. 99 også. Jeg håber lige på, han ligner godt nok også på fucking meget. Men ja, 87. 84, Handanovic, ja, okay. Ja, det bliver Handanovic. Så startopstilling er fuldendt, 53 kemi, 87 rating. Lad os se, om vi kan få det bare lidt op. Og det er kun alderen, jeg snakker om, for den er høj nok i forvejen. Okay, den havde jeg ikke lige tænkt over. Icons er selvfølgelig ældre end dem alle sammen. Eller, nej, det ved jeg ikke, Tim Howard. Howard er for 79. Lehmann er stadig ældre, og meget man stoppet for sådan 10 år siden. 69, okay, så faktisk 10 års forskel, før. At jeg lige blev i tvivl. Nå, Jens Lehmann, den havde jeg ikke tænkt over, at Icons selvfølgelig nok også er garanteret de ældste, tænker jeg. Jeg har et call, vi kommer ikke til at tage delikt på noget tidspunkt. Kom nu, der er god farve. Der er god farve. Jeg ved ikke, hvad alderen siger på dem. Det kunne godt være Reus, kunne det ikke? Reus 89, det bliver Marco Reus. Han har dog bedre kort, men det går an. Så er det sølvspillertid, der er helt sikkert en eller anden her i blandt, der er sådan 40 år. Første spiller, 84, allerede der. Han var så også den ældste. Nå, okay. Ikke så slemt, som jeg havde forventet, når man så sølvspillere. Det kunne godt være Luka, det her. Please. Please, vær Luka. Vi kan udelukke Phil Foden. Kom så, Douglas, du er heller ikke så gammel. 90. Han er åbenbart ældre, end jeg lidt troede. Tak lige, Figo 92. Foden 2000. Og så går vi lige den anden vej. 88 på Di Maria. Hvor gammel er du, Luca? Please, vær for 87 eller sådan noget. Det er han ikke, er han det? Er du 85? Hvor gammel er du lige? Kom nu, Modric. Er han alligevel det? Det havde jeg ikke nogen anelse om. Nå, fedt nok. Første team of the year i hus. Han linker overhovedet ikke til nogen, men det er lige meget. Tænker det en Fabregas. Alligevel kun 87, wow. Er Modric 2 år ældre? Wow. Nå, okay. Kom nu, kun 3 spillere tilbage. En eller anden icon var lige det, jeg tænkte. Men alligevel, Sterling. Kunne han match? George Best, du er ikke på 95, vel? Ah, tæt på. 1946.
Det er ældst, hvis I er i tvivl. Og det hjælper også på kemien, for den er der altså ikke meget af. Bang! 67. Vi har vundet draften. Kom så to spillere tilbage. Lad os lige slutte af. Endnu en icon. Endnu en icon, Del Piero. Jeg gider ikke engang tjekke. Hvornår er du fra, min ven? 74. Lun kort samtidig. Nu kører det. Back-to-back icons. Moment endda. Skal vi lige få et hattrick af icons? Eller Messi 99. Ron Fran, nu skal du ikke være en flæb og være ældre. Det kan jeg ikke magt. Messi 87. Jeg ved, de her tre, de er yngre. Ron Fran. Nej. Jeg har på fornemmelsen, at han er 86 eller 85 eller sådan noget. Please, Ron Fran. Det er den allersidste spiller. Du skal ikke tage 99 Messi fra mig. Please, ikke være 86. Please, han er 85. Nej. Hvorfor kunne du ikke? Virkelig, Ron Fran. Nå, typisk. Misser Messi. Selvfølgelig misser vi Messi. Kan man hovedet se alderen på træneren? Nej, det kan du ikke. Så kan man så gætte til, hvem der er ældst. Og nu skal jeg virkelig undgå at fornærme nogen, for jeg ved, de ser med. Især ham her, Mesa. Stor fan. Den ligger mellem 1, 3 og 4. Fordi han ikke er gået over til grå endnu, så tror jeg ikke, det er 1. Og det er noget med, ens ører vokser utrolig meget sådan med alderen. Og han har fået ret store ører, så jeg tænker, han er oppe i alderen, så vi går med Neidhardt. Hvilket er uheldigt, for han havde rent faktisk skidt kemi ham her, men sådan det. Så sådan havde jeg vores draft ud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg prøver at hype den op. Der er ikke noget at hype op. 89 vurdering, 78, hold on. Ja, når man snakker om 78, det er vel cirka gennemsnitsalderen på det her hold. Så den joke havde været sjovere, hvis de rent faktisk havde været ældre. Og der er nogen, der er oppe i alderen. Hvem er den yngste på holdet? Er det Sissoko fra 89? Ja, Sissoko er den yngste i startopstilling. Ja, lad os hoppe ind i draften. Det er faktisk en tid siden, jeg sidst har spillet en draft. Beklager dig, jeg er kommet en draft challenge den i sidste uge. Men der er en nu. Smid like, så kommer der også en i næste uge. Måske to, hvem ved. Hvad siger vi i første kamp? Okay, der er et par gode spillere. Jeg er glad for, at jeg ikke fik Mbappe som mulighed, for jeg ved lige meget hvad. Mbappe kunne jeg aldrig have taget. Altså manden er jo hvad? Han er vel stadig 18 for sådan en 4-årig træk. Ellers er han 20. Det er også lige meget. Vi havde nok ikke kunne vælge ham lige meget hvad. Men nu skal vi møde ham. Og det er heller ikke så sjovt. Forventer noget magi for Luka Modric. Det bliver jeg nødt til. Så det kan godt være, det ikke bliver kønt. Det kan være, det bliver sådan en La Croqueta til tider. Men det virker. Næsten. Så skal det gå hurtigt. Der kommer overlappet. Det er George. Udenom George. Ind i feltet. Og der skal... Selvfølgelig ligger Van Dijk der. Den lever dog stadig. Modric. Bare... Det var et skud, Luka. Vi skruer herfra. Kom nu, George. Hvilken start på kampen. Vi skal nok vinde. Bare roligt. Så afsted her. Ronaldo tilbage. Slateren ud på kanten. Og Banksy Soko. Hold da op. Ja, jeg tror ikke, du fik den time of the season for antal mål. Du skruede med venstre ben sidste sæson, så har jeg ikke sagt for meget. Kom så, Ronaldo. Ud og løb, min ven. Jeg ved godt, du er oppe i alderen, men du kan stadig Ronaldo job. Du kan elastico, du kan green den, og Ronaldo skruer det første mål i den her draft. Faktisk et rimelig godt mål, hvis jeg selv skal sige det. Og det skal jeg, for I har sikkert ikke tænkt, at jeg gør det. Så jeg gør det for jer. 1-0. Og hvilken base er Ronaldo? Den kan jo ikke sidde meget bedre. Hvor er det smukt. Det går stærkt. Mbappe, please. Brand. Den lever. Oh, phew. Det er heldigt, at han ikke er så god, ham vi møder, for han har ellers et fint hold. George forbi Van Dijk, kigger bag til feltet, der ligger Ronaldo, og det havde ellers været imponerende at have den ind derfra, godt taget også i de gear. Modric 1, Modric 2, Modric 3, Modric 4, bang, mål, nemt, 2-0, bare giv bolden til ham her, så skal der nok ske magiske ting. Jeg sagde jo vinde den her kamp, jeg sagde det jo. Zlatan forbi 1 her, det er gode ting af Zlatan, øj, Zlatan hygger, videre med den, bæres den, det kan blive tæt, nej, come on. Del Piero, han quitter alligevel, men hvilket mål det har været, nej, for fanden Del P. Vi får stadig sejren, vi videre til anden runde, men nej, et mål det har været. Nå, modstander nummer 2, han er nok ikke lige så dårlig som ham i første kamp, hans hold, cirka samme niveau. Han har også et par spillere der oppe i alderen, Maradona og Maldini, de havde klædt mit hold ganske fint, men sådan skulle det ikke gå. Men lad os se, hvad vi kan opnå i anden runde, jeg føler ikke der er så meget pres på os længere, nu er vi videre fra første runde, så kan jeg slappe lidt mere af. Ronaldo forbi 1. Kan vi vende rundt? Det kan vi. En elastico og overtrædning. Simpelthen af Donnarumma. Fedt. Det havde jo ikke kun været et hjernedødt mål. Men tak for det. Dobbelt elastico, og så redder han den. Med hvad? Hans sjette finger eller sådan noget andet. Og nu går det stærkt. Den anden Del Piero. Kips. Stærk Jens. Jeg tror, han brugte hånden. Det er fuldt rutineret, det der. Respekt, Jens. Han er alderspræsident, og så bruger man også de beskidte knæb, for man ved, hvad der virker. Det er det, man skal bruge alderen og rutinen til. Og det begynder at gå lidt for stærkt for mine forsvarsspillere. Stolpe ud. Kips. Offside. Et eller andet. Og vi bagud. Hvor er det typisk. Det er som, han har selvfølgelig indskiftet Hazard. Selvfølgelig har han det. Jeg render rundt med pensionister nede i bagkæden, og bang, så sætter han mig en spiller ind, der har 99 alle stats. Prøv lige at kigge på Berin og fortæl mig, at han ikke er gammel. Prøv at kig på ham. Han er alt for gammel til at spille fodbold. Han er allerede gået grå. Det er ikke et godt tegn, okay, Berin. Oj, der er pladsen. Kom nu, Del Piero.
hvis du kan et eller andet, ind til Ronaldo. Åh, var det også heldigt forsvarsspil. Eller godt. Jamen, vi kalder det heldigt. Okay, det er selvfølgelig ikke så godt det her. Der er pause nu, og vi er bagud. Og jeg havde jo egentlig foretrykket, hvis vi kunne hive de der fire ragequits hjem eller sådan noget, sådan inden det 60. minut. For I kan godt se, at vi spiller om aftenen. Der er ret mørkt i baggrunden. Jeg har altså et par spillere deroppe i alderen, og deres sengetid, den er sådan klokken 8 eller sådan noget. Så det går ikke, vi går over det 60. minut, så begynder de at blive trætte. Så vi skal hurtigt step op. Det betyder så nok også, at vi lige siger farvel til Zlatan. Jeg ved godt, det er trist, men jeg tror, Røg så bedre. Nej. Del Piero, nej. Ikke gør det mod mig. Stærkt det der, Jens Lehmann. En flyvende tysker derinde. Det er det, vi kan lige se. Vi er stadig med. Vi skal stoppe ham. Vi skal stoppe ham. Vi skal teste. Jeg ved, vi skulle stoppe ham, men du tog det virkelig, virkelig bogstaveligt. Er det den bedste klirring nogensinde? Ja, det tror jeg da nok lige. Kom nu, Marco. Please, du har ikke lavet noget før nu. Og så bliver den selvfølgelig blokeret. Kom nu, 20 min, vi kan godt gøre det. Lige lav den der, Del P. Den hopper, du rammer ikke bolden, det er perfekt. Den er der, den er gul. Øj, det vil være nu, boys. Amrabat ind. Sissoko ud, ja. Campbell ind. Jeg har ikke andet. Du kan godt, du kan sagtens spille venstreback. Det er fint. Vi skal bare fremad nu. Flæk ham. Det er snakket, det der Amrabat. Vi ved det. Ronaldo, du er ikke offside, Ronaldo. Du er ikke offside. Du kender offside-reglen. Du er en rute herre. Ind, tilbage, Royce. Det er løgn. George, det er der. 84. minut, og vi udligner. Jeg sagde det. Har jeg sagt det? Jeg ved ikke. Vi vinder kampen, så ved I det. Man like best, og 1-1 med 5 min igen. Hvis vi ikke havde scoret der, havde det også været noget helt galt. Nej. Skåls. Oh my god, Lehmann redning. Okay, jeg kan godt mærke, at vi lige skal have fokus lige her til sidst. Få den væk. Få den væk. Lehmann. My guy. Jeg tror, det var det. Det var det, vi skal i forlænget. Okay, så Ronaldo, du har noget magi i dig. Vi ved det. Vis, hvorfor du har vundet 5 Ballon d'Ors, Ronaldo. Keeps. Keeps. Hvorfor kan Hazard alt? Det er jo ikke fair at have ham. Han er jo ikke menneskelig, når han gør det der. Fair play. Der var ikke meget at gøre. Jeg ved godt, jeg råber efter Lehmann, men det gør man altid. Perrin, come on, du har rutinen. Du skal positionere dig bedre. Men det er det, jeg siger, når vi kommer efter det 60. minut, de begynder at blive trætte, og det er over deres sengetid. Amrabat, kan vi ikke lige lave sådan en lille tjekke flugt og bang? Nej, så tager han den. Åh, det er ellers fint af Modric, men igen, god redning af Donnarumma derinde. Så Ronaldo, prøv den, frispark. Dommer, come on, bare en lille frispark, ikke det største, bare en lille et. Fuld pres, det er nu, vi kan. Vi får ikke den bold mere, gør vi? Kom nu, lige sidste pres. Åh, Perrin, det er ellers fint. Giv 110%, det gør I. Ronaldo, det er nu, Ronaldo. Det er nu. Løb med de sidste kræfter, du har. Der er ingenting. Det er fint. Del Piero. Videre ind på midten. Del Piero stopper op. Finesser den. Lang hjørn. Grebet ud. Nej. Så slutter det. Havde den været grøn, havde det måske set anderledes ud. Men det var en gul. Så vi er ude. Men vi vandt første kamp, og det tager jeg. Prøv lige at se på Perrin. Se, hvor træt han er. Det er sådan en mand, der vil tilbage på plejehjemmet, så det sørger vi lige for. Så ja, vi er nået anden runde for længe spilletid. Lidt længere, end jeg havde troet. Jeg er frygtet for første runde, da jeg så mit hold, men vi spillede godt med, vi var med. Burde også have kommet foran, men Donnarumma, han var god den her kamp. Så vi lider et nederlag i anden runde, og det giver os... Kan vi lige få en 7,5k pakke? Det kan vi! Så ja, det bliver altså afslutning på den her draft challenge. I er altid velkommen til at smide. Vi fik en walkout! Vi fik en tip of the season. Wow. Hvem bliver det? Cameroon angriber? Nej. Louis Tider, kom nu! Men I er selvfølgelig altid velkommen til at smide en kommentar med, hvilken draft challenge I synes, jeg skal lave næste gang. Og ja, som sagt, hvis du kunne lide videoen, bare vil se flere draft challenges, smid et like på videoen. Er du ny på kanalen, husk at subscribe, og så ses vi næste gang. Hej hej.